Jeg får masser af inspiration igennem mit arbejde. Og mit arbejde er jo ikke mit arbejde, det er mit liv. Jamen, det er vel nysgerrigheden, der sådan drager mig til, at jeg har også troen på, at jeg kan alting. Og det er meget vigtigt. For hvis ikke man selv tror, at man kan, så bliver det jo aldrig til noget. Så jeg har aldrig været hæmmet af, at der var masser af ting, man ikke kunne, og nogle andre ting, man absolut skulle. For mig, at helheden er i orden. Altså, jeg bruger jo utrolig meget tid på at skabe atmosfære, og på at skabe helhed, og på at fjerne alle de detaljer, som jeg ikke synes, der passer ind i min verden. Gunilleberg er jo en pragtfuld kontrast til livet her i København. Ofte er det jo de samme materialer, vi egentlig arbejder med, men det er jo alligevel på en helt anden måde på Gunilleberg. Der arbejder vi også ligesom med naturen og mod naturen. Siden jeg har været lille, 4-5 år, har jeg interesseret mig utroligt meget for dyr. Og dengang jeg var barn, ville jeg egentlig altid have været landmand. Altså. Men så ændrer tingene sig jo, og så har jeg måske taget lidt hul på den glæde, jeg havde ved dyr dengang. Det får jeg måske tilfredsstillet på Gunilleberg. Jeg anede intet om kamelia. Det var præcis det år, jeg begyndte min første shop. Det er præcis 50 år siden. Og det var jeg vældig fascineret af. Det var kun sådan småplanter. Det største var måske en halv meter, eller sådan noget i den stil, ikke? Men dem solgte jeg så til mine kunder, men jeg sørgede selvfølgelig for at beholde et par stykker af de mest interessante faconer og former. Så nu er jeg ligesom, synes jeg har turneret rundt med dem i måske 25 eller 30 år, at nu kunne det ligesom være nok. Nu står de så der og bor på Gunilleberg. Det tror jeg ikke. Altså, når jeg dør, bliver jeg måske nødt til at stoppe eller give ned. Men jeg har ikke tænkt mig at stoppe på noget tidspunkt. Det kan godt være, at man ændrer lidt sin facon, men aldrig stoppe. Så er det jo ligesom, skulle jeg have gjort det for længe siden. Ja.